fokus. Velkommen til 7. december af Brobuskalenderen. Og jeg er Hønse, aka Henrik, med i studiet. Det er ikke studiet, vi sidder i selskabet. Men velkommen til. Ja, tak for det. Ja, du har været på bordet allerede, så folk har set dig. Men vi skal jo have fat i en lille øl i dag, tænker jeg. Ja. Og vi skal have fat i den her. Som det er ikke en lille champagne. Der er mange, der tror det. Det er en G. Og det er ikke en Gouda. Det er en Gaudal. Eller Gaudal. Dale. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Men jeg ved, den smager godt. Fordi jeg har drukket den før. Men det er fransk. Det er sgu fransk. Det er fransk vin. Nej, det er pjat. Det er nul. Men vi skal selvfølgelig igennem. Det er en Grand Cru. Det er en Grand Cru. Det er en Grand Cru. Det er sgu en Grand Cru. Det er en Grand Cru. Vi skal have en Grand Cru. Hvis jeg lukker den her op, så tænker jeg, at du tager spørgsmålet op af handen. Ja. Må jeg? Nu? Lige, Ja, flytte den af. Skal vi lige? Jo. Så er der pres på, ikke? Lidt. Trummehjul. Tag et spørgsmål. Nej! Ja, Joachim er stemt ud af Hofus. Ja. Han er heller ikke sejt. Hvad står der, Hønse? Der står, at jeg skal snave med verden. Nej, det gør det ikke. Det gør det. Der står snave med verden. Snave med verden. Der står snave med verden. Nej, det gør det kraftedeme. Skal vi øl først, eller skal vi gøre det... Vi skal fucking øl først. Hør. Vi skal have lidt øl i munden. Du bliver bare liggende dernede. Vi smager på den. Så må vi gøre det. Er det snave, eller hvad? Ja. Ja, vi havde lige kameraet gik det svært lige tør på strøm, så vi skulle lige have ladt det op igen. Men vi kom til, at Hønse, du trak det... Ja, det er, at jeg skulle snave verden. Det er jo ham her. Jamen, det er mig i aften i hvert fald. Så lad os bare... Jamen, jeg har ikke helt for det, men det var en fransk... Jeg har lige fået at vide. Så kom her. Kom her. Thank you.